Hvad så, YouTube? Det er Niels Top Grimm her, og i dag der skal vi spille noget mere FIFA, og jeg har en speciel gæst med os i dag. Det er Andrew. Vi skal spille med det samme, og jeg har lånt en spiller. Ja, over det der ting, man kan købe for FIFA points. Tror jeg, det er det der, man optjener. FIFA. Ja. Glem det. De der, man kan få, når man stiger levels og sådan noget. I FIFA rank. Men sidst, jeg prøvede at optage lige før, men der fuckede min controller op, og så ja, fuckede det hele op om at genstarte computeren. Men vi skal i gang. Og ja, håber det er nemt modstander, hvis du må. Og ikke en med sygt mange guldspillere. Nå ja, tre andre. Om nu. Jeg spiser lidt brunt her. Det er derfor, den æser lidt. Ja. Nej, lå ud derfra, du. Ja, det er det, vi er svenske. Okay. Han er skottisk. Han er også to tyskere. Nej. Han har dog en guld målmand, så det er sådan lidt. Han kører så 4-4-2. Jeg kører. Hvad hedder den? Han hedder 4-1-2. 1-2 eller sådan noget. Min opstilling. Han er lidt syg i hovedet. Hello and welcome to this podcast. Åh, jeg får lov til at starte på den. Åh, dejligt. Åh, det lægger ikke. Luksus. Team Martin Tyler and Alan Smith. Teams hate losing. Ej, piss. Of course, will apply to this side if they get beaten here. So a lot of incentive to do better than in that last defeat. Oh, without question, they would have had a few inquests as to the manner of that defeat. So a chance for them to put things right out here. Ah, dommer! Come on! Nej, du er godt dommer. Godt dømt. Så jeg var så ud til at gå lidt hurtigere kampen. Men sidste gang jeg sad, der gået 2 minutter eller sådan noget sidste gang. Og lidt irriterende. Robinson. Oi! Andrea, Andrea man. Andrea man, nej, Andrea. Here's the cross. Ah, piss. Det er Phil. Det er Phil, vi spiller mod, Andrew. Hvad laver han? Spasser. Nej, det er også problem. Har du et alle brunkærne, Andrew? Nej, der er masser af krummer. Kom nu, lille mand. Kom her. Milito. Milito. Fordi det kan man godt i FIFA. Og ikke det der spil, som dig og jeg, vi sidder og spiller hele tiden. Hold kæft, hvor I er social. Ja, hold nu kæft. De sidder bare sådan helt frikvarteret. Det er langt endda. Sidder de bare med deres telefon og spiller et eller andet. Hvad det hedder, New Star Soccer, eller hvad? Men nej, bare det gider vi ikke spille i det store for jer. Vi vil lige sætte sig til fodbold. Tony. Kom nu! Nej! Hvad laver han? Hvorfor skal du pause hele tiden? Hvis du bliver lige for lidt ud. Gå lige Rockstar Super Sours. Ja. Og der er det. Kom nu, lille mand. Trotten. 12. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg havde de der scener der i FIFA 15. Det tager simpelthen så langt ud. Åh, han er sådan en pussy der spiller.
Ej, nu er det om alle egne. Bare lade være med at røre den. Jeg er flæk af sig. Nej, for helvede! Spasser. Prøv du at lukke den? Ah, lille man. Prøv nu det, hva'? Jeg er en rødhåret på spiller. Jeg har en ginger. Dealt with it comfortably, challenged quickly by the opposition. Excellent positioning, and the interception is made. Great opportunity. Come on, man. Ej, dommer! Og dig. Det er typisk, det der. Hvor går vi hen? Hvor går vi? Hvor går vi? Fuck dig, dommer. Ja, kom nu videre. Hvis det er nederen, hvis man vinder på straffe. Godt glemt det. Manuel Schmiedeback. Tony. Hvad fanden er banen på? Det var ikke øjne. Eller har det? Luca Toni. Jeg har den nok på vores hjemmebane. Nej, hun er nogen færdig med et gosh. Nej, du er tidlig, mand. Ej, okay, en aflevering. Milito. Manuel Schmiedeback. Schmiedeback. Presented possession to the opposition now. Harry. Ej, det er skidt der. Ser man så skidt? Det er skidt. Det er skidt. Hør du det? Now Milito. Marquinho. Maybe disappointed with the way he's given the ball away. Ja, kom nu. Kom nu. Lille mand. Kom nu, du skal have det ordentligt. Hav det her. Hav det her. The defender has done very well here, got his foot in. Oh, I'll end over here. Now Milito. Are you offside? I wonder about who's in case. This is going to be a throw. Howdy. Robinson. Some potential in this move. Ah, hans forsvar skal sgu da ikke være hurtigere end mine angriber. Jeg skal da ikke passe. Here he is with a chance. Got to be. Well, how has he done that? It was a great move. And well, a great margin he missed by. Well, he's going to get some stick off his teammates for that. I mean, at the moment, they're far from happy. Jeg siger, ja, han er en pussy, når han afleverer på målspark. Prøv lige at se, hvordan fanden kan det lade sig gøre? Tony. Milito. Er det fordi, han holder fast i mig, eller hvad? Nu må det være. Nu er det derfor egentlig.
They're a goal down, but now they've got a corner. Could make a chance to equalize. Fuck you, that's mate. That's half time at 1-0. Really Ach. Pressure on the players in a match like this. At half time, they're coping with the pressure and giving us a very tight contest. Yeah. Oh no. What the hell, mate? It was so langsam. Orders to the letter. I think in the second half, tired legs, tired minds, that tends to change. Probably in 10 of your team. The weather is terrible. It's remained so during half time. Not a reiner, oder? Ja, gewalt sehen. Come out, getting another drenching at the start of this second half. Patrick Ox. Possession in the midfield area. Here's the shot. Hvad laver ham der? Så går han hen til ham. Hvad? Væk med den igen. Væk fra ham. Jeg vil ikke ramme. Nå, nu kæft, mand. Manuel Schmiedeback. Here's Robinson. Luca Toni is being challenged now. Aquino. Goalkeeper can hang on to that. Hallo. Manuel Schmiedeback. Schmiedeback. Ich brauche hören, als ihr haben das Namen. Schmiedeback. Ah, oh, wollte okay tun. Good ball to stretch the opposition. Milito. Tony. Schmied back. And he's reached it well. Johannes Geis. Would have been a crunching tackle if he'd but then Finn kan det lade sig gøre, han går hele vejen hjem der. Here's Robinson. That's a nice pass, a headed pass to a teammate. Virkelig. Ah, kom nu. Ingen stil. Jeg lægger tacklen først. Tak. Well, with the corner, if they could get their set pieces right here, they could get themselves level. Ja, det regner på at se, hvem er set i toppen nu. Henning. Ah, det der. Virkelig. Åh, oh, hvis der er noget, du har gemt mig, så er jeg godt nok blevet sur. Heldig, at han ikke holder fast. Huh, 69. 69'er. Oj. Hvor lige slidt når den der Toni. Toni. Hvad for fuck? Jeg troede at du skulle hætte til den, din hat. Ej. Hey, Janne.
nu. Ah, pisk nu. Hvor er det? Tag nu det hjørne. Nej, ikke. Du kan godt tage den for helvede. Hvad? Virkelig. Troede kraftede mig lige. Schmiedeback. Okay. Nej. We're in a good position here. Oh, lost possession here. Hartman. Marquinhos. We're all square still. With the clock ticking on, a goal now, and one of these teams will win. Or not. Here's Robinson. Pff, kæft, nogle dårlige skud, men jeg skal have nogle bedre angriber. Jeg vidste, han ville spille herud. Kan du se det på målmanden? Elito. Lidt højere. Glem til jeg spiller, han skulle da ikke derud igen. Into the face of the opposition. Ej, ærlig, hvor jeg. Away from that slide tackle. Oi. Ooh, ha. Time of the game, but just off target. All out attack. Come on. Everybody sing a song, do da do da. Everybody sing a song. Oh, do da de. Oh, do da de. Oh, do da de. Oh, do da de. Good tackle. Guys. Oh, do da de. Nej! Virkelig! Well, he's wrong footed the keeper there. I think he's given him the eyes and side footed it to the left hand side of the goal. Ah, keeper. Take another look at the goal. He had seemed to be stuck in come a bit of a stalemate in truth, but this very, very late goal has changed that. Well, they threw men forward and they've got the reward. Nej, dommer, jeg er i angreb! Fuck dig! Jeg hedder det der FIFA der med fløjter lige meget hvad. Really bad weather today. Really good game. Yeah, we forgot about the weather. Only 10 minutes in because it was so entertaining. Great stuff. Kun fordi I fik straffe. Han sidder ham, der fik skruet sidst. Nej, det var deres keeper, der fik bedst. Nå. Det havde kraftigt, at man ikke spiller mere. Flere kamp lige nu. Men tak fordi I så med alle sammen. I må gerne lige smide et like ned under og en kommentar også. Og så ved jeg godt, at jeg råber lidt meget, når jeg spiller FIFA. Men der er en grund til, fordi jeg går meget op i det, og jeg hader at tape. I hvert fald, mange tak for at I så med. Vi ses meget snart igen. Hej hej.